Jo, det som der har man her i dag, så vil jeg gerne snakke omkring, hvad der skete de sidste par måneder. Og jeg har lige været i bad, så jeg ser måske lidt underlig ud, men i hvert fald, der er rigtig mange ting, jeg vil snakke omkring, og forhåbentlig så vil I høre på, hvad jeg har at sige, og jeg vil gøre det så kort som muligt og så enkelt som muligt, fordi jeg vil i en senere video lave en fremlæggelsesvideo, hvor jeg vil fremlægge mit projekt, som jeg forklarer om her lige om lidt. Men som mange af jer nok ved, så er det jo, at jeg er på UCN på datamatikuddannelsen nu, så hvor vi skal, eller hvor vi har CDS, som er computer, distribuerede systemer. Vi har SDP, som er software development og programmering, og så har vi web, som er webprogrammering. Hertil der er det, at vi ikke skal op i nogen af de fag. Vi skal faktisk op i projektfaget, og det er det eneste, eller projekteksamen, det er det eneste. Og vi har lavet et bureaukratsystem, hvor at vi i princippet har gjort det sådan, at man kan lave en bruger, man kan reservere sæder, og så har vi også sørget for, at man kan finde de bedste sæder for den her scheduler, for den her tidsplan, der er. For eksempel for den her film i den her tidspunkt. Så det er sådan set det, vi har gjort. Og dertil, der er det, at vi skal bruge de forskellige ting, vi har lært i de forskellige fag, ind i vores projekt, hvor vi så skal forklare det til eksamen. Og hertil, der vil jeg lave en anden video, hvor jeg vil eksperimentere med mig selv, hvor jeg filmer mig selv, lægger det ud på internettet og ser på, jamen, hvordan er det egentlig, folk synes om min fremlæggelse. Så kan folk komme med feedback, hvis de vil det. Ikke fordi de skal. Hertil, der er det så, at vi har lært noget omkring WCF, for eksempel i SDP, og noget omkring IP og TCP-stakken i vores CDS-fag. Og dertil der er det, vi har lært om kryptografi og en hel masse ting, C-sharp og sådan noget. Så vi har lært rigtig meget, som vi skal bruge til vores projekt, som vi skal forklare til eksamen. Og forhåbentlig, så er det, at vi kan ligesom bestå. Så det vil jeg i hvert fald sørge for at lave en video på. Men i hvert fald ud over det, så er det, at jeg har været til SVS-kon, hvor at der er en lille video med det over på min kommentatorboy-kanal, som I kan tjekke ud nede i beskrivelsen. Og så er det, at jeg har været med til Game Jam, hvor I kan se en video med mig. Der kommer også link ned i beskrivelsen til den, hvor jeg har lavet et spil, som hedder Might Level Titled Unicorn, hvor emnet var faktisk Satans Unicorn Hero. Så det var ret sjovt, og vi har gjort det i 48 timer, og det var mega fedt at være til. Så jeg synes, I burde tjekke det ud, det der er nede i beskrivelsen. Der var en pige, der havde filmet det hele, og jeg er også med i den, hvis I vil se mig se dum ud. Men det var mega fedt, og jeg havde virkelig nydt det, og jeg har ikke lært så meget i forhold til, jeg har lært der. Altså, udover alle de ting, jeg har prøvet på, så er noget af det fedeste, det er faktisk der Game Jam. Jeg har lært så meget, og det er mega fedt at se folk, som har den samme interesse som en selv, lære og prøve på at lave et spil sammen med en selv og sammen med andre også. Så jeg har så lært så meget derover. Det er mega fedt. Så det var de to ting. Og I selvfølgelig kan prøve spillet dernede faktisk. Det er allerede fedt at høre, at der er nogen, der allerede har spillet på YouTube. Men det er mega fedt. I kan tjekke det nede i beskrivelsen. Spillet er gratis at download. Det kræver dog en controller. Så jeg vil prøve at sørge for, at det kan fungere med keyboardet her de næste hen over sommerferien efter eksamen og sådan noget. Men ja, det bliver mega fedt. Så det næste, det er, at jeg har været med til SVS-kon, hvor at, det var den sidste SVS-kon forever, som I kan tjekke herovre i kommentatorboy-kanalen. Der har jeg allerede sagt, så sorry for det. Men i hvert fald, ellers så var det vist det. Jeg vil lave en video igen her senere hen, hvor at, jeg vil prøve at lave en fremlæggelse. Og når jeg en anden ting, det var, at det her i det næste semester, der er det faktisk en specialiseringssemester, hvor vi har en specialisering, og så har vi nogle modeller, vi kan vælge ud fra. Vi kan have to fag, som hver af dem giver 5 ECTS-point, og så er det, at vi kan have et fag og en selvstudie, eller et, hvor du for eksempel ser en video, serie af det fag, du gerne vil have, for eksempel, eller noget, du gerne vil hen over en firma, tage det over til et firma, og så lære noget hos dem, eller et eller andet. Så sådan noget, det kan du gøre i det fjerde semester. Så jeg glæder mig til den semester i hvert fald. Det lyder til at være let, fordi det handler meget omkring at beskrive, hvordan du lærer og hvad du har lært, og som det er et god måde at lære på for dig. Så det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal tolke, men vi skal i hvert fald komme med, komme med vores beskrivelser og hvad for nogle emner, vi skal tage op i og sådan noget. Det jeg selv personligt vil lave, det er en hjemmeside, hvortil at jeg gerne vil lave en hjemmeside, og så sælge den hjemmeside til en anden person. Gør den attraktiv og sælge den.
sådan at de kan sige, jamen det er min fede hjemmeside, jeg vil gerne have den her hjemmeside. Og så siger man, okay, værsgo, så får du den hjemmeside for et eller andet antal kroner, det ved jeg ikke. Så det er også et projekt, jeg vil prøve på at lære at lave, så forhåbentlig så kan jeg få det til at lykkes. Så det var vist det. Der var ikke så meget mere at sige, og jeg håber, at I nød den her lille hurtige video. Og hvis I har nogle spørgsmål, så still dem endelig. Og hvis I vil være med, så er det, at jeg vil være rigtig glad for, at I ligesom så på en anden video, som jeg vil lave snart, hvor jeg ligesom laver en fremlæggelse af mit projekt. Så kan I ligesom komme med jeres meninger og holdninger omkring det, og feedback på det. Det vil være mega fedt, faktisk. Så tak fordi I har set med på den her video, og vi ses den næste gang. Peace!